Men det er fordi, jeg har så mange penge. Ja, du købte den selv. Udover FC 25 selvfølgelig. Ja, der har du ikke så mange penge. Der har jeg ikke så mange penge. Ja, der er du faktisk ja. Der er du minus. Ja, jeg er faktisk til seerne derude, jeg er lidt down bad i dag, fordi jeg vågnede op i morges, og min mail var blevet hacket. Ja. Og FC 25 konto hacket, Sony hacket, min Epic account er blevet hacket, min Steam account er forsøgt at blive hacket, ikke er blevet hacket. Så det hele har bare været noget bøvl i morges. Jeg stod op i morges og var sådan lidt, fordi jeg skulle ud og rejse i morgen omkring noget med en mat-video, som kom ud om halvanden uges tid. Så tænker jeg, jeg står op i morgen tidligere her. Vi er optaget kl. 12, så jeg kan nå at redigere en video, jeg kan nå at lave lidt Manimus content, måske lave en short, et eller andet. Jeg skulle sende noget footage afsted til en editor med en mat-video også. Jeg nåede ikke en skid. Nåede ikke en fucking skid, fordi at, jeg startede med ret simpelt at få min FC 25 konto tilbage. Det var lækkert nok. Woo! Og der var der alt så tømt. Så skriver jeg til EA's kontaktservice der, og de siger, vi kan ikke se, der er sket noget suspicious derinde på kontoren. Okay. Så de Kolomorani, der blev solgt for 1 million køn. Ja, så fire gange Kolomorani, der lige solgte til sådan 800. Hvad er det, du vil have EA til? Nu hvor du har fået accounten tilbage. Jeg vil have dem til at give mig mine coins tilbage. Nå, det kan du ikke. Det kan de ikke. Kan de ikke give mig noget tilbage? De har ikke givet coins tilbage i plus 6 år, tror jeg. Damn. Altså, fordi dengang jeg blev hacket i 18, der var det sådan en ting, at hvis du bliver hacket, så kan du... du får ikke noget tilbage. Men så man kan ikke få sin kort tilbage? Man kan ikke gøre noget? De gik reset. Det kan faktisk godt være, at jeg fik coins, men jeg fik bare ikke discard-spillere. Jeg føler bare, at du var på et tidspunkt, jeg blev hacket, hvor du fik nogle ting tilbage. Jo, jeg tror måske, jeg faktisk fik nogle coins tilbage, men jeg tror ikke, jeg... Nej, så er det, fordi de havde kviksolgt Viera og Kaka, og så fik jeg ikke dem tilbage. Mm. Så det kan faktisk godt være, at coins-drømmen den lever. Ja. Det kunne være lækkert. Altså, det står trods alt inde på den der trampeliste, hvad fanden de er blevet solgt for, så det vil være ret nemt for dem at se. Ja. Nu må jeg se. Det er bare fucking irriterende. De kunne i hvert fald ikke spotte noget suspicious, der var sket på accounten, men de sagde også, at der skulle gå 24 timer, før de kunne se, om der var sket noget i systemet og bla bla bla. Så nu må jeg håbe, at de kan gøre et eller andet, om de kan reset accounten eller whatever. Ja. Så kunne jeg komme ind på min Sony-account, fordi at de havde ændret mailen ved det. Så det sad jeg også og rodet med. Og der blev trukket penge for mit kort, som jeg ikke vidste, hvad der blev trukket penge for. Så der skulle jeg også lige til at tænke lidt. Men så ringer jeg til Sony. Jeg har fået mail og alt det der fisk tilbage. Jeg har fået Sony-account tilbage. Og det, jeg trukket på mit kort, var egentlig bare PlayStation Plus. Ja, okay, det var godt. Det er så sygt, det koster 520 kroner. Ja. Men nu er der heldigvis styr på det nu. Ja, det eneste spørgsmål er jo så bare, om jeg kunne få et eller andet tilbage i FC 25. Men hvis jeg ikke kan det, så... Bro, så kan vi jo bare... Så hvor meget mistede du coins, hvis et... 800k. Tæt på en mil nok. Ja, okay. Den er stram. Den er ikke god. Den er men, nu har vi 300 coins, jeg kan gøre med. Og to lånekort, som udløber om en dag. Så er det Road to Glory grind. Ja, så ja, det er det virkelig. Så er vi eddermame klar. Ej, så det, ikke det Road to Glory, det der. Ja, så det har været lidt en bøvlet morgen. Især også bare fordi det er nederen, fordi jeg har været så hyped i starten af spillet, og det blev taget så godt imod. Så skal jeg bare lige få den der kæmpe løsning i ansigtet. Ja, det er så også vildt. Så. Jeg håber fandme, at I kan gøre et eller andet. Det kunne altså være... Ja. Ja. Jeg kan godt prøve at skrive til EA. Ja. Det er sjældent, jeg får meget respons. Jeg tænker ikke, der er meget hent der, men... Altså, jeg vil i hvert fald få et svar, fordi jeg har rent faktisk en fast kontaktperson. Ja, ja. Og hvis han så siger, send videre til support, og det er jo så der, du har været, så er der så ikke så meget at gøre. Ja, jeg har fået så et, hvad kan man det, et sagsnummer, eller for man kan sagsnummer, et eller andet fis. Så, må, altså, så når der går 24 timer, så må jeg jo skrive dem, og så må jeg jo se, om de kan gøre et eller andet selv inde på... Ja, ja. Fuck, hvor... Ej, det, bare, det var utroligt. Jamen, det var ikke det, man magter. Nej, også bare fordi, legit i går, jeg lavede, det var så også irriterende, fordi du lige når at uploade, men jeg lavede en video med netop overført 12.000 points. Skulle se, hvad jeg kunne få ud af 12.000 points. Så jeg har jo også lige brugt 600 kroner yderligere på en konto, som jeg så har mistet alt på. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Wow. Men så dine tre første videoer, det er pack openings? Ja. Der mangler idéer, kan jeg mærke. Ja. Ja. Også fordi det er kun, du har lavet to videoer. Jeg føler, at spillet har ude i... Fredag eller... Eller uden noget tid. Ja, ja. Det er mangler i det, altså, jeg har, jeg har været rundt og søge... Altså, jeg har så endelig fundet på en nogenlunde sådan RTG-account med sådan en lille twist, som jeg glæder mig til at komme i gang med. Nu kan jeg lige så godt bare lave dem på min main-account, jo. Ja, well. Det er selvfølgelig. Der er fucking ingen grund til andet længere. Så... Ja, der mangler i det. Altså, jeg har legit været rundt og søge på alle. Altså, jeg har været... Den idé, jeg fandt med RTG, den fandt jeg på en fucking norsk kanal. Altså, så langt ud er vi. Ja, hold da op. Men det er også fordi, når du søger lige nu på, hvad folk laver FC 25, det er jo bare pack. Ja, folk laver bare pack, så det nytter ikke ret meget at søge. Nej, så det, der er bare ikke rigtig noget, der er interessant. Og jeg tror bare, der måske først gameplay-wise bliver interessant, når sådan champs kommer ud. Ja, post-VL, ja. Ja. Der kommer også til at være lidt coins, jeg gør godt med. Ja, og så sidder jeg også lidt i den der tanke med sådan, alle de der
draft channels. Jeg føler bare ikke, folk er interesseret i det lige nu. Nej. Fordi folk, de grinder jo. Ja, altså sådan, folk, de går rent faktisk op i spillet, de tænker jo ikke, okay, jeg vil gerne se, hvordan den mest skaldede draft ser ud. Altså sådan, det er jo ligeglad med nu. Ja, det er rigtigt. Så jamen, det jeg kan godt se dig. Ja, så det er derfor, det har været meget små uploads i stedet for, men med gode visninger dog. Så. Jamen, det er altid noget. Ja, det klæder jeg ikke over. Altså den i går, hvor jeg pakkede Bellingham, den har 17 nu. Det er crazy nok. Ja. Altså, well, lige 3.000 visninger mere, så er den der tjent 1.000 kroner. Så så kukker vi igen. Så er de der milde lige pludselig hjemme. Bum, ja, det. Jeg går bare mod IA nu. Jeg overfører 100.000 points. Så mest pay to win ever. Kom. Okay. Ja, det er vejen. Ja. Når du bliver hacket, så bare giv IA endnu flere penge. Men, ja, men det er også irriterende, fordi jeg jo har været, altså sådan, de her dage, jeg har jo været committed. Jeg har jo, altså, 800k, jeg har jo traded mig op til det. Altså sådan, jeg har sat og traded solution trading. Jeg har investeret i spillere. Bro, så vågner jeg bare op, og så ligger der sølvspillere og skyggekort inde på min transferliste. Jeg ved ikke hvad. Nej, det er sindssygt. Altså, og jeg havde bare lige investeret i alle mulige fucking 50-60 spillere, der lå inde på min transfermarked. Ligger der så ikke længere. Nej. Det er der er også en, der har været dedikeret så. Hvis han har bare gået ind og solgt alt. Men det har han. Crazy. Han skulle have hver en coin ud. Jeg har 303 coins liggende. Åh, wow. Han lod da ikke have noget. Nej. Way, way fucked. For jeg vil sige, dengang jeg blev hacket, der har du sådan, han havde kviksolgt de to dyreste. Solgt alt andet, men så havde jeg da stadig lige nogle okay spillere tilbage. Jeg havde da lige sådan en SPC Kolasinac og sådan noget. Ja. Men du har ikke noget. He left no crumbs. Altså sådan. Ej, hvis han har taget din lånekort også. Men han tog, jeg har beholdt to, men Haaland har en kraftig moskik, så jeg har ikke engang Haaland lånet længere. Det er ikke bare noget, jo. Salt i såret, det er. Altså, ja, det er det faktisk virkelig. Så er der også bare nøjere. Det er også bare endnu mere nøjere, fordi jeg havde jo så et sødt elefant-PSN-billede før. Nu har jeg bare sådan en eller anden dark man, sådan et eller andet uhyggeligt, hvor jeg bare sådan, damn. Okay. Han prøver virkelig at fortælle dig noget. Han er oppe i hovedet på dig, Matt, lige nu. Ja, det er sindssygt. Men skrev du ikke noget med på Twitter, at det var i Aarhus, der var blevet jo, men det var fordi, til at starte med, der havde jeg fået en mail med en IP-adresse, så tænkte jeg sådan, wow, okay, nu kan jeg ikke finde ud af, hvem det er. Mm-hmm. Og så stod der, det var located i Aarhus. Okay. Men så gik jeg ind på, jeg tror, det var Wissen, der skrev, jeg gik ind på Sony, nej, EA, et eller andet, en eller anden bruger, hvor man så kunne se, hvor folk havde logget ind. Og der stod så de sidste to gange, hvor der var login, det var fra Saudi-Arabien. Ah, okay. Ja. Sådan de får Ronaldos løn. Men de sælger bare coins, de tjener vandre. Yeah, men har I til tider tjekket, altså inde på min mail, der kunne du se, hvor mange, der forsøger at logge ind på din konto. Har I nogensinde set det? Oh, nej. Nej. Bro, legit inden for de sidste 24 timer, der står Hong Kong, Brasilien, USA, nej. Saudi-Arabien. Det hele lortet. Oh my god. Sådan 30-40 forsøg. Og det sker, man kan bare blive ved. Men hvor ser du det henne? Jeg kan ikke, det var sådan inde på det der Outlook-fis der. Det er sådan en mail, jeg ikke bruger længere, men jeg bruger den jo så bare til fucking PSN-login og alt muligt. Wow. Og der stod der bare alt andet, og jeg var sådan, holy shit, det altså. Jeg er bare konstant hacker, en gang man bliver ved. Det vil sige, jeg er ret tryg efter, at jeg blev hacket sidst, hvor jeg fandt ud af, at to trin, det er sådan ret OP. Du kan ikke bryde igennem to trin. Ja, det er ret. Det er fysisk umuligt. Ja. Og det er derfor, det overrasker mig, hvordan jeg kan blive hacket og miste min fucking YouTube-kanal. At du ikke tænker, at jeg sætter to trin på alt. Ja. Ja, altså det er egentlig også bare fordi, det er den der mail. Altså, jeg bruger den ikke. Jeg bruger den åbenbart kun til at have min IA-konto på, og alt det andet der. Jeg bruger den ikke længere. Nej. Og så har jeg så fundet ud af nu, at jeg ikke har haft to trin på den. Så det har jeg også nu. Så jeg har brugt hele morgen på en kode over det hele, og få tutoren over det hele. Ja, præcis. Dobbelt-check det hele. Ja. Yeah. Det er faktisk lige vores message derude. Hvis I ikke allerede har to-trins-faktor, som gør, I får en besked på telefonen med nogle tal, hvis I bliver hacket, så vil I kunne se, okay, hackeren skal bruge de tal, der står på telefonen, og det er kun dig, der har dem. Så han er du safe. Men så vil jeg nok lige ændre kode. Og hvis du ikke får det, hvis du ikke har det, så få to-trins. Det er huge. Det er en rigtig god idé. Jeg beholdt min untradeable havertz. Godt nok. Let's go. Ja, og så har jeg sådan 10 non-rack guldspillere, that's it. Ja, okay. Så jeg har lidt af kviksel nu, jeg kan starte ud der. Altså, det her, sådan før efter, der er potential her. Ja. Jeg blev hacket, og det var 24 timer. Og så bare bum, 15-0. Ja. Hacker Pelé. Redemption. Brillerne på. Der sparer jeg lige pakket Bellingham, dude. Ja, det er det. Men nu kan du bare føle, som om du ikke pakket Bellingham. Det er vel sikkert, at du var før. Ham havde jeg ikke engang solgt. Så det var jo, ja, så jeg har haft over 1 mil på den konto. Damn. Oh. Det var 800k ved siden af Bellingham. Det er eating good lige nu derovre, mand. Shit, de chiller, mand. Ja. Crazy. Nå, ja, så er det jo. Ja. Så må jeg jo bare krydse fingre for, at EA, de har noget magi, og hvis de ikke har, så jeg skal jo tage det coinsbånd, så jeg laver græs reklame. Altså. Det ligner, nej, fordi der er to muligheder. Enten så giver de mig det, eller så banner de min account, fordi så har jeg solgt coins. Altså, hvis de ikke kan se noget suspicious i det. Det er også det, jeg tænker, de må vide, fordi hvorfor folk skulle ellers gøre det? Ja, netop. Morani går for 8k.
Jeg har solgt 4 af dem for 200 kr. Så vil jeg også faktisk sige, prøv at imagine, at det her er faktisk en god ting. Sådan, du, det er gået op for dig, din account, du kan bare sælge, det vil sige, at du kan også købe coins. Mm. Så du bare begynder at købe coins, og så hiver du bare Ernie ind til første VL, gør 15-0, nummer 1 i verden, og så tjæler du. Ja, tjek. Ja, det lyder lidt af sagt. Glasset er halvt fyldt herovre. Ja. Kammer, okay. Det er ikke så godt, at det er meget. Det er fair. Det er også vildt, fordi altså, jeg vågler også op til, eller jeg var fra i skole, så sagde din besked der med, hvad de var blevet solgt. Min første tanke, det var bare, damn, price ranges are out of this place. Kunne man ikke gå for 250 kr? Hvad foregår der? Jeg tænkte bare sådan, shit, vi er cooked. Og så var jeg sådan, okay, du er bare blevet fucked. Og det er bare mig, der sådan, jeg stod bare op tidligt, og jeg netop skulle ind og kigge sådan, de der spillere, jeg investerede i, hvad går de egentlig for nu? Ja. Bro, så tjekker bare med trommel, så er der bare ingen spillere. Og så sådan, hvad fuck? Hvad er lige sket der? Ja, det var sjovt. Det er lidt karma, for jeg kan sælge Judy go. Nej, fordi han skal nok stige igen. Man sælger altid lige efter price range blop. Nej, fordi det der, hvor alle putter på listen. Ja, så steg han 100 kr i forhold til, hvad han er nu. Hvad er han nu? Han er vel 400. Ja, og han kommer til at være over 500, når VL starter. Ej, ja, når VL starter, hvis du vil have ham så lang tid. Ja, ja, selvfølgelig. Okay. Ja, det var det, jeg tænkte. Jeg tænkte, jeg ville sælge ham op til den første VL. Okay. Ja, jeg kan jo sige, at der er market crash i gang lige nu. Ja, det er okay. Så du skal sælge ud, og det har du jo gjort. Ja, det er, altså, ja. Du har solgt alt. Jeg har et skridt foran. Ja, det må man så helt sige. Det er smart. Ja. At du så vælger at investere i Saudi, måske ikke det klogeste i hele verden. Det forstår jeg heller ikke helt. Nej, men nu får jeg lige et par dage, hvor jeg lige kan brainstorme lidt mere, hvad video jeg så skal lave. Det kan man sige. Så jeg havde jo tillid, hvis det var mig, der bare skulle igennem alt det her stressforløb, og så skulle ud og rejse. Og fordi det, så er det der med at ikke kunne nyde rejsen lige så meget. Det var også det, jeg hader, at jeg havde lige sådan sat mig for, at okay, nu ordner jeg det her til morgen, så får jeg ordnet den video, der skal ud, mens jeg er væk. Så kan jeg fokusere på at lave en god matvideo derude, mens jeg er ude at rejse. Men i stedet for, så når jeg er derovre, lander derovre, så skal jeg til at skrive til deres kundeservice IA, og se om jeg kan få min konto tilbage og bruge min tid derovre på det. Ja, det er det. Ja, så vil de have alle mulige oplysninger, du kun har på... inden på PlayStation's hjemmeside, eller inden på en mail, du ikke bruger, ja. Og så skal du til at logge ind der. Ja. Ja, det bliver noget bøvlet noget. Så altså, jeg tror, mit scenarie er, hvis jeg legit ikke får noget tilbage, altså hvis jeg legit ikke får noget, så må jeg overføre 36.000 på coins. Ikke coins? Nej. Okay. Oh, wow. Coins er også dyrt lige nu, har jeg set. Ja, men det bliver jeg simpelthen nødt til, fordi ellers, jeg kan allerede mærke nu, at hvis jeg starter dernede for 300 coins med 10 non-rare guldspiller, især hvis jeg skal have en Road to Glory ved siden af. Altså sådan, ja, så ellers er det bare to Road to Glory. Ja, det... Nej, det kommer ikke til at ske. Så må jeg også investere. Jeg kan godt følge det. Også fordi det der med video der, det er sgu lidt nemmere, hvis man har coins. Ja. Altså, fordi jeg har også været igennem hele sådan, min kanal, og sådan, hvad har jeg lavet før i tiden, og endte bare med at tænke, der er ikke ret meget, man kan lave, fordi jeg har bare investeret i alting. Ja. Så jeg var basically bare coinløs. Så er det så svært, hvis man skal lave idéer eller sådan noget. Ja, fordi det er også sådan, sidste år, der lavede jeg jo netop også sådan noget, så laver du 100 af de der tospillerpakker, for eksempel. Ja. Og så laver en video af det. Men det kunne jeg jo heller ikke lave, hvis jeg kører Road to Glory. Nej, det er også rigtigt. Det vil blive svært. Så nej, jeg tror, det er mit eneste alternativ lige for nu. Sådan det er jo. Yeah. Så har vi lært for det. Trist. Det er rigtigt. Tag chancen, vind bamsen. Jamen det er jo det. Er det. Det gjorde de for Saudi. Det gjorde de. Bamsen. Du tog chancen uden at to trins, og du tabte bamsen. Det er bare nøjeren. Men jeg følte mig 200 IQ på et tidspunkt, fordi jeg var sådan helt lost med... Altså der stod ingen mails inde på min mail omkring, hvad de havde lavet. Okay. Bro, så gik jeg ind i slettet post. Tone IQ, så kunne se, hvad alt, hvad de havde lavet lige pludselig. Så de slettede det bare, men de tømte ikke de papirer. Præcis. Ah, okay. Så jeg gendannede alle mails, så jeg har alle viser. Okay. Det er genialt. Ja. Så det er retten med dem. Præcis. Ja, det er præcis. Det er altså det, jeg tænker. Det er med sted. Ja. Der er ikke andet for ham. Ja. Så mandag på en tirsdag? Ja, fuldstændig. Trist start. Sådan det. Det kan ske jo.